Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Denne gang så skal jeg ikke til endnu en trailer, denne gang er det for et spil, der hedder Evil West Launch Trailer. Så det er et spil, der lige pludselig har set pop op et par gange på Facebook, og det vil jeg sådan lige kunne se lidt på det som for overskriftsmæssigt, og hvad de artikler skriver om spillet sådan til deres overskrifter, på deres links til deres artikler. Det virker til at være et meget interessant spil, så jeg tænker måske, at jeg skal lige tjekke traileren ud for at se, om det er måske noget, jeg skal selv spille. På et tidspunkt, så jeg tænkte, hvorfor ikke bare lave en lille video til jer også, sådan for at se min reaktion af det, så men ja, så jeg ved ikke så meget om det, fordi at jeg kun hørte det sådan pop op i ny og næ på Facebook og det, så jeg tror i hvert fald, at vi bare skal gå direkte til sagen, fordi jeg tror, jeg skulle høre det eller andet med, at det skulle forestille være en blanding af Red Dead Redemption og så nogle andre sådan små spil. Og så det skal nok blive interessant, selvom jeg ikke har spillet Red Dead Redemption, hverken nogen af spillene endnu. Men lad os se. Og den er kun 1 minut og 28 sekunder lang, så det er ikke den længste trailer i verden, men det går vel nok. Jeg kunne også se, at de har udgivet en gameplay trailer, men den er sådan for flere par måneders tid siden, så jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at reagere til den. Jeg tænkte bare, vi tager lige den her launch trailer her, og så må vi se, hvad der sker. Men så kan det være, at jeg kan tjekke gameplay-talen ud for mig selv. Men jeg tænker bare, at vi bare går direkte til tagen, så let's go. Jesus. Fuck. Sheriff's behind you! I know you're sharpening your teeth for the president. Fucking beasts. Now, Jack! No, no! There is a house way down in Calico. They call the rising sun. And it's been the room of the boy. And God, I know I'm one. Felicity, I'm coming! A Gatling gun? You kidding me? Ah, what the hell? Evil never sleeps, but it bleeds. The only thing the hunter needs is his golden and a gun. And the only time he'll be satisfied is when each is rot in the sun. PC. Nice. Og når den er available nu? Nå, okay, jeg troede, den ville udkomme sådan enten slutningen af december, eller hvad hedder det, eller starten af næste måned, eller midten af næste måned. Nå, det er sgu da meget interessant. Det ser i hvert fald meget spændende ud. Minder lidt om Red Dead Redemption og Doom en lille smule, og så tror jeg også, det virker som om, det er også lidt af det der Killing Floor, det der zombiespil, der minder lidt om lidt for det, bare lidt bedre grafik, hvordan monsterne ser ud og så videre, og der er sådan nogle form for bosser og så videre. Men ja, det ser meget interessant ud. Det virker i hvert fald som om et spil, jeg godt kunne finde på at spille i hvert fald. Men det kan selvfølgelig godt være, at jeg lige skal se noget gameplay, og måske nogle andre YouTubere spille det, måske bare lige for at være lidt sikker. Men som det ser ud på traileren, så kunne det godt ligne som om noget, jeg godt kunne finde på at spille sådan, både til YouTube eller til stream eller andet. Nu ved jeg ikke lige helt om meget story-based game, det er for eksempel til Red Redemption, eller om det er sådan noget mere sådan Left 4 Dead-agtigt, hvor det er sådan mere, så går du ind i en bane, så skyder du bare løs, og så skal du videre til næste bane, ellers inden du dør, så det må jeg lige finde ud af. Men det ser i hvert fald meget, meget lovende ud i hvert fald. Men ja, sådan lidt en god blanding der. Men jeg tror i hvert fald, at det var alt, jeg ville sige for denne gang, for det her spil her. Så jeg vil bare hurtigt sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en like. Kommenter også gerne ned, hvad I synes om videoen. Og om I synes om spillet her, om I spiller det lige nu, om det er et godt spil, eller om I har en eller anden mening omkring det, specielt hvis I nu kun har lige set traileren også, eller set gameplay-traileren, om det er noget, I også ikke lige er sikre på at købe. I hvert fald fortæl mig gerne jeres mening om det i kommentarsporet, hvad jeg mener om det her spil er. Så
så er sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis du godt kunne tænke, at se flere videoer fra mig, jamen så kan du trykke på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, så kan du også prøve at tænke en andre video ud på min YouTube-kanal. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på. Og jeg beklager, hvis der kommer lidt lyd fra udenfor, fordi jeg har vinduet åbent, fordi jeg vil gerne have lidt luft ind, fordi så der ikke lugter af kat. Så jeg beklager, hvis der var lidt... og der trængte også til, at der kom lidt frisk luft ind i lejligheden. Så jeg beklager, hvis der var lige lidt baggrundsstøj med biler eller vind eller andet. Jeg kunne i hvert fald lige se, at det blæste helt vildt. Så undskyld, der kom lyd for det. Men som sagt, så vil jeg sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video så. Hej hej!